Six. Six? Six. Okay, yeah, we tried it. Six. Dig? Dig. Yeah. Dig. Dig. Yeah. Six. Dig. Dig. Go. Come on. Go again. Dig. Dig. Up. Up? Sit. Dig. Sit. Stop. Dirty. Sit. Swingy. Swingy. Dig. Dig. Feline. Come. Ooh. It's yours. Okay. Yeah. Come. Ooh. Sit. Me. Come. Dig. Dig. Wait. Dig. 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 But. How? Sit. Sit. But. Dirty. Nu skal Kjeld han til at emil. Det er noget, vi ikke har fået øvet så meget, så vi prøver det så godt vi kan. Kom skat. Start det godt. Ja.
på poter og ører og ned langs siden og halen. Dygtig. Oh, ja. Ej, det vil han ikke. Det vil han ikke. Vil du hvad resten er?